Benjamin Kitter er lige mødt ind til aftens forestilling. Som altid starter han ud med at varme op til sin rolle. Han går i et gammeldags samfund og er en af de første, der har tanker om det, der så ender med at blive kommunismen. Jo. Som skuespiller har Benjamin Kitter et ansvar for at leve op til sin rolle. Det er jo vildt utilfredsstillende, ikke at kunne at gøre sit arbejde så godt som muligt. Særligt, når der sidder et publikum, der forventer at få noget for pengene. Sidst ende er det heller ikke publikums problem, hvis jeg har en dårlig dag. Altså det er noget, jeg skal sørge for, at de ikke lægger mærke til. Men når forestillingen skal til at gå i gang, er han alligevel ved godt mod. Jeg bliver spændt, jeg glæder mig. Han er altså ikke nervøs. Som groft sagt er nervøsiteten destruktiv, og spændingen er positiv, nødvendig. Altså, hvis ikke vi glæder os til at fortælle historien, så kan vi lige godt lade være. Det ændrer dog ikke på, at Benjamin Kitter alligevel har brug for lidt tid for sig selv, inden forestillingen går i gang. Især på sådan en forestilling her, hvor vi er 15 medvirkende, og folk er dejlige, og der er altid nogen at snakke med, og noget sjovt at snakke om. Så jeg har brug for lige at trække mig. Da pauseklokken lyder, er han da også fortrøstningsfuld. Jeg har det fint. Vi fik spillet os varme. Der var sådan lige starten var sådan lidt søgende, eller lidt tøvende, ja. Lidt lav energi, måske. Men der er heller ikke to forestillinger, der er ens. Og da det hele er overstået, er humøret højt. Det var dejligt. Det var en god forestilling. Så nu kan Benjamin Kitter slappe af. Nu skal jeg have det her af, og så skal jeg sminke af, og så tror jeg, vi skal have en øl.